er så dygtig og dejlig. Ej, hvor fejl. Ej, goddag. Jeg er ikke mest dygtige mennesker i verden. Prøv at se, hvor meget jeg arbejder. Det er alt mit. Det er for alle mine dejlige penge. Ikke mit. Ej, der er den her. Nå. Det er nu det her. Det er det dog. Her har vi Jakob, som levede et langt, sundt og lykkeligt liv med en god familie. Og da han fik et spørgsmål, valgte han mere helsen og biler væk. Den måde blev han et godt liv i en god familie. Og det er på en måde for mig. Selvom er så den næste lykkelige. Nej, det vil jeg ikke sige. Herovre, så har vi Kasper. Ja. Der er så meget op i sin sport og god atletik. Så det endte med at tage sport for sig, at han brækker jo ikke noget. Så igen, det er to. Så er det lidt mere lykkelig for mig til det citeret på noget stærkt eller... Nå. Men hvorfor jeg ikke... Det er fint. En mands lykke er jo ikke hans blikker, men når han bedrifter, så kan man jo heller ikke sige, at du er verdens lykkeligste mand. Så jeg ved, hvad der kan ske i morgen, så bliver du ramt af enormt ulykke. Kan du ikke se det? Nå, så tager jeg jo bare folk, så du går ramt af dagen eller noget. Det er skide godt.